Hej, jeg hedder Michael, og vi her vise, hvordan man eksporterer data fra Summa om 4, så det kan indlæses i et andet regnskabssystem. Jeg vil vise, hvordan man eksporterer kontoplan, debitor, kreditor og varekartotek, samt posteringer. Det første, man skal gøre, er at gå op i filer, sørge for, at det er det rigtige regnskab. Jeg vælger regnskab Michael 2, og så er jeg klar til at kunne eksportere. Jeg går op i rapporter, vælger kontoplan, og her kan jeg se den som en udskrift, men jeg kan også gå op og sige gem i fil, klikker på den, og gemmer filen inde i min mappe, og den skal bare gemme som kommer kommasepareret tekstfil. Gem. Så kan jeg lukke den ned. Det næste, jeg gerne vil have konverteret, det er min kartoteker, debitor kreditor. Så jeg klikker på kartotek, klikker først på debitorer, nu har jeg kun to, det er lidt til at overskue, men reglen er, at man markerer alle sammen, højreklikker, og så igen gem i fil, og læg dem ned i din mappe. Og fordi når de bliver eksporteret, de kun hedder kartotekskort, så vil det være en god idé lige at tilføje. Skriv bare deb for debitorer, og klik på gem. Og når jeg gør det med kreditorer, igen, markerer begge dele, højreklik, gem i fil, så vil jeg kalde dem QRD. Så er de separeret. Det er samme fremgangsmåde, når man skal have eksporteret sin vare. Marker alle varerne. Højreklik. Gem i fil. Sådan. Jeg lægger den ned i mappen. Den hedder vare. Og jeg klikker på gem. Det sidste, jeg mangler, er oppe under rapporter. Jeg vil gerne have mine posteringer ud. Så jeg vælger alle bogførte klædeposteringer. Klikker på den. Den viser sig også som en rapport, men har muligheden for at sige gem i fil. Klikker på gem i fil. På min folder. Og klikker på gem. Nu har vi eksporteret de data, som der er behov for, for at kunne indlæse i et nyt regnskabssystem. Tak.